fordi nogle gange har jeg også brug for lidt kærlighed, ikke? Jeg får da heller ikke noget kærlighed. Du er på arbejde hele tiden. Altså, jeg skal jo også arbejde. Vi skal være her i Bangkok i 6 måneder. Yang, han skal lave sin næste film, og jeg har sagt ja til at filme processen. Det er nyt, at vi er sammen med ham, når han filmer. Sidst, da han lavede Drive, der blev jeg hjemme i Danmark med børnene. Det straks over 10 måneder, og det var bare for hårdt at være væk fra hinanden. Jeg er nervøs om hele den der Ryan Goslings historie kommer til at fungere med hende der pigen der. Hvorfor forstår du det? Fordi det skal gøres rigtigt, men... Du synes heller ikke, det fungerer? Hvad? Du synes heller ikke, det fungerer? Nej, det siger jeg ikke. Violence is like sex. It's all about the build-up. Bang, bang, and then it's to the other wall. Now make it dirty, unique, interesting, never seen before and violent. Jeg har ligesom brugt 3 år på at lave den her film. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvad den egentlig handler om. Ja, må jeg jo ikke. Vise angst, tvivl eller nervøsitet. Yes, det er færdigt. Ikke godt nok. Kan du ikke fatte det, når jeg siger det til dig? Jeg synes, det er godt nok. Nej, det er jo ikke verdens undergang, der var helt. Det er bare en film. Præcis. Den her film handler om dig og ikke om mig. Nej, det handler om os. So that's when you know you have made great cinema when half love it and half hate it. Hello, Valerie here. Okay, so after a very long 14-year wait, it appears as though Zoolander 2 is finally happening. Mayor of Rome, Ignazio Marino, has confirmed that the long-anticipated sequel will shoot in his country this year. Ben Stiller will be reprising his role as main model Zerg Zoolander on what appears to be a European tour. Both Will Ferrell and Owen Wilson are expected to return, but that has yet to be officially confirmed. Rumored new cast members include Penelope Cruz, Jonah Hill, and supermodel Cara Delevingne. No release date has been given for the movie. That's it for today. Remember to subscribe to keep up to date on all the latest releases.